Nedbør er usandsynligt i den tørre sæson. Nedbør er usandsynligt i den tørre sæson. Det er usandsynligt, at jeg er i stand til at tilskynde hende. Det er usandsynligt, at jeg er i stand til at tilskynde hende. Indrøm, at du selv forsøgte at tilskynde hende til det. Indrøm, at du selv forsøgte at tilskynde hende til det. Indrøm, at vi opnåede det, vi ønskede. Indrøm, at vi opnåede det, vi ønskede. Hvad forsøger du at opnå ved at være ulydig? Hvad forsøger du at opnå ved at være ulydig? Mit barn har en tendens til at være ulydig. Mit barn har en tendens til at være ulydig. Disse tendenser er i overensstemmelse med vores forventninger. Disse tendenser er i overensstemmelse med vores forventninger. Han blev dømt i overensstemmelse med loven. Han blev dømt i overensstemmelse med loven. Jeg er blevet uretfærdigt dømt. Jeg er blevet uretfærdigt dømt. Den straf er uretfærdig. Den straf er uretfærdig.